Vi vil gerne fortælle om Irak, og vi ser her Iraks flag og deres nationalvåben. Skjold. Vi kan se her også, hvor Irak ligger nede i Mellemøsten, og deres hovedstad det er Bagdad. Og de har to officielle sprog, som er arabisk og kurdisk, og deres regeringsform er en republik. Der indbyggertallet er i alt ca. 26 millioner. Så vil jeg fortælle om Irak som republik. Men først så vil jeg lige nævne, at Irak var medstifter af den arabiske liga, og de blev også medlem af FN i 1945. Nu vil jeg så fortælle om Irak som en republik. I 1958 gennemførte irakiske officerer et kup, hvorunder den kongelige familie og en række ledende politikere, deriblandt Nouri al-Said, blev dræbt. De nye magthavere gjorde Irak til en republik og overtog al politisk magt. Kuppet var planlagt af Abd al-Karim Qasim og Abd al-Salam Arif, som begge ønskede økonomiske reformer og udmeldelse af Bagdad-pagten, men hvor Qasim ville bevare Irak som en selvstændig politisk enhed, var Arif fortaler for irakisk tilslutning til den forenede arabiske republik, der samme år var blevet dannet af Egypten og Syrien. Magtkampen blev vundet af Qasim, som overtog magten. Hans regime blev imidlertid udfordret fra flere sider. Det irakiske kommunistparti havde i 1950'erne etableret sig både inden for hæren og i de faglige organisationer. Qasim gennemførte flere udrensninger vendt mod kommunisterne, og i 1959 forbød han partiet. Kurderne udgjorde også en alvorlig udfordring for styret. Qasim blev så styrtet ved et kup i 1963, og med støtte fra Baath-partiet blev Abd al-Salam Arif landets nye leder. Snart efter gennemførtes en jordreform, og i 1964 nationaliseredes alle banker og forsikringsselskaber, foruden en række industrivirksomheder. Og ved samme lejlighed blev alle eksisterende politiske partier og organisationer forbudt på nær den arabiske socialistiske union. Arifs regering holdt ikke sine løfter og øgede kurdisk autonomi og brød en indgået våbenhvile. I 1966 blev regeringen presset til ny våbenhvile, og kurderne fik igen stillet øget autonomi i udsigt. De skulle desuden have fast repræsentation i regeringen, men heller ikke denne gang blev deres løfter indfriet. Ja, og jeg vil gerne snakke om Baath-partiet. Og så i 1968, der kom Baath-partiet til magten via et nyt kup, og det revolutionære kommandoråd RCC blev landets vigtigste politiske organ, og Ahmad Hassan al-Bakr overtog præsidentembedet. Og det medførte til at Iraks olieindustri blev nationaliseret i 1972, og Iraks krav om højere oliepriser fandt støtte hos andre olieeksporterede lande, og førte vinteren 1973-74 til en firedobling af olieprisen. Og prisstigningen og Iraks voksende olieeksport gjorde det muligt at udbygge infrastrukturen og bygge skoler og hospitaler, samt at tilbyde en række sociale ydelser til den brede befolkning. Det sikrede Baath-partiet en folkelig opbakning, men en række af de politiske problemer, der havde plaget landet gennem de mange år, blev ikke løst. Og i 1970 var der indgået en ny aftale med kurderne, og kurdisk blev anerkendt som et officielt sprog på linje med arabisk, og kurderne skulle sikres direkte indflydelse på udviklingen i det kurdiske område og have fast repræsentation i RCC. Da løfterne endnu ikke i 1974 var blevet indfriet, brød nye kampe mellem kurderne og Baath-partiet ud. Kampene blev bragt til ophør, da Iran i 1975 lovede at opgive sin støtte til kurdernes kamp, og dele af den kurdiske befolkning blev tvangsbosat i det centrale og sydlige del af Irak. Mange fik i 1976 lov til at flytte tilbage, men der var stadig ikke fundet en reel løsning på det kurdiske problem.
og den kurdiske modstand fortsatte ledet fra Teheran i al-Barzani. Irak blev gennem 70'erne en af eller Sovjetunionens vigtigste samarbejdspartnere i den arabiske verden, og den irakiske regering var en skarp kritiker af de forhandlinger, som Egypten indledte med Israel efter oktoberkrigen i 1973. Og efter Egyptens præsident Sadats rejse til Jerusalem i 1977 påtog Irak rollen som den leder af de arabiske landes anti-egyptiske fløj. Nu vil jeg fortælle lidt om den første Golfkrig, og det var den første krig mellem Iran og Irak. Krigen blev også kaldet den persiske Golfkrig, men så bliver man ofte i tvivl om, hvad for en krig man snakker om det er den rigtige Golfkrig. Den første Golfkrig varede fra 1980 til 1988 og var en konflikt. Krigen blev startet af irakerne, da den irakiske leder Saddam Hussein på det tidspunkt i spidsen ønskede han ønskede at få kontrol over Shatt al-Arab, Eufrat og Tigris udløb i den persiske Golfkrig og den persiske Golf og antog, at Irans daværende nye styre uden ledelse af Khomeini var alvorligt svækket af en række oprørere, der var indledt efter Shahens fald i 1979. Krigen endte dog med, at ingen af parterne magtede definitivt at knække modstanderen. I august 1988 accepterede de en våbenhvile. Det var foreslået af FN. Krigen var meget blodig og kostede ca. 500.000 mennesker livet. Den anden Golfkrig varede fra den 2. august i 1990 til den 28. februar 1991. Og det var en konflikt, der blev ledet af USA, hvor 34 lande også deltog med mandat fra FN, og det var imod Irak, der var under Saddam Hussein. Og krigen fandt sted da Irak valgte at indtage Kuwait for at sikre nogle olieressourcer, og det fandt så sted i august i 1990. Og i denne krig, der tabte Irak betydeligt mange i landkrigen, hvor USA mistede historisk lidt. USA lavede også dertil en masse bombeangreb. Og efter krigen, hvor Irak tabte, var Irak tvunget til at betale skadeserstatning til Kuwait og det internationale samfund. Så vil jeg fortælle lidt frem til i dag, og efter terrorangrebet på New York og Washington den 11. september 2001, anklagede USA landet for at samarbejde med den internationale terrorisme, og i takt med at Irak fik udvidet tilladelse til at sælge olie, skærpede USA sine anklager og lagde gennem FN pres på den internationale samfund for at få det til at godkende en militær aktion, angiveligt for at forhindre fremstilling og oplagring af masseødelæggelsesvåben. Og det endte så med, at USA invaderede Irak i 2003, og Saddam Hussein han blev så også fanget i 2003. Og det stoppede dog ikke konflikterne i landet og krigene der, og det var først i 2011, at de sidste soldater blev trukket ud af landet. Og efter at amerikanerne forlod Irak i 2011, så har de irakiske styre selv begyndt at overtage magten og ansvaret for kampen mod de grupperinger, der er i landet. Og så hvis man ser det i dag, så er der meget borgerkrigslignende tendenser, hvor flere terroristgrupper de kæmper om at få magten i landene, hvor der er mellem 1 til 4 terroristangreb hver dag.